Hej og velkommen. I dag skal vi lave noget ud af gips. Hej og velkommen. I dag skal vi lave nogle afstøbninger af vores ting, så vi kan huske, hvor store vi har været. Så derfor vi trukket ud. Men det er desværre begyndt at regne, så vi skal til at dække det til, så det ikke går i stykker. Men tak fordi I ser med, og husk at like og abonner os lige på kanalen. Lad os komme i gang. Til denne her sjove lille DIY skal du finde noget gipspulver. Det er det her, sådan noget helt normalt gipspulver. Så skal du have en skål og en ske til at blande det i. Om vand. Du skal selvfølgelig bruge den opskrift på gipspulver, som du har. Derudover skal du bruge en hånd eller en fod, og så til sidst noget sand. Så lad os komme i gang. Det første, vi har gjort her, det er, at vi lige har lavet noget lidt fugtig sand, og lige klappet det helt her, sådan så det er klar til at bruges. Så gør det her, så nu er vi klar. Vi starter med en hånd. Mas. Og så lige op med hånden. Stille og roligt. Ja, perfekt, skat. Okay, så passer du lige på. Flot, så vil jeg sige. Okay, så tager vi gipsen her. Og putter her. Det er gips. Det bliver helt stift. Cirka en time. Nu prøver jeg lige at tage den her op og se, om den er blød. Det er den. Skal det bare lige tørre noget mere? Lad os tage det indenfor. Og jeg lavede en like. Lad os tage dem indenfor. Her er de så. Her er den ene hånd. Det var den hele lavet. Det er blevet super fint. De kommer stadig til at ligge og tørre her, men vi har taget dem ind. Og nu prøver jeg at se, om jeg kan få lidt af mere af det her der sand af her. Her er så ud. Og her, hvis du er i tvivl, så er det en like. Det er min hånd. Jeg synes, det er meget sjovt. Så nu skal vi se, om vi kan få mere af det her sand af. Men de er simpelthen blevet så fine. Fordi I så med. Jeg synes, de blev mega flotte. Jeg håber også, I synes, det er sjovt at lave sådan nogle her. Selvom at det regner nu, så håber jeg, at I kan lave nogle i tør vejr. Ja, vi finder ud af det. Nå, tak fordi I så med. Husk at give os et like og abonner også lige på kanalen. Ses næste gang. Hej.